hedder Morten. Jeg er Aarhus, sjov nok, fra LSDA, Socialdemokratiet. Jeg skal også op. Til daglig der er jeg kok ude på Nørre Vorsborg. Jeg er uddannet her fra skolen blandt andet, og fra Silkeborg. Så er jeg kandidat fra DSU i Holstebro. Det er Dansk Socialdemokratisk Ungdom. Jeg har været med til at skabe, måske nogle af jer kender det, der hedder tværpolitisk ungdom i Holstebro. Nu er jeg kommet lidt nærmere ind på det senere. Så når jeg ikke går og musler med kokketingene, så arbejder jeg fuldtid på valgkamp lige nu. Jeg startede op på en lidt anden måde. Jeg havde en bror lige pludselig, der mente, at jeg skulle med til sådan et DSU-arrangement. Fordi at han havde brug for min stemme, fordi han gerne ville ændre noget. Jeg havde det fandme sådan lidt, da den gang, hvor vi skulle afsted, der havde jeg sådan lidt, ja, hvad fanden er DSU? Og jeg havde sådan en vrangforestilling om, hvad det var for nogle mennesker, jeg skulle ud til her, og om det var en eller anden forsamling, der sad og røg lidt has over hjørnet og sang med fællessang, og sådan noget, eller hvad fanden det egentlig var. Men vi tog afsted, og jeg gik derfra som næstkommand lige pludselig. Det var ikke lige sådan, jeg havde forestillet mig, at det skulle gå, når man var forestillet. Så året efter, så stod jeg og ville være formand, for nu skulle der fandme ske noget, og det blev jeg. Men formand for hvad? For det her, det var kørt helt i seng. Der var cirka 2 aktive ud over mig selv, og så havde vi vel 15 medlemmer eller sådan noget. Så det var sgu ikke engang en rigtig organisation. Men jeg tænkte, det her, det skal ikke passe. Så satte jeg mig nogle målsætninger. Og det var, at vi skulle op på minimum 30 medlemmer, og minimum 10 af dem. Det er selvfølgelig lidt lavt. De skulle være aktive. Men hvordan fanden gjorde jeg så det? Så tog jeg selvfølgelig ved den her folk, som jeg havde med. De her 2 enkelte personer, og lige pludselig så var vi en mere. Så hørte jeg en fuld synge om det her tværpolitiske, som er i Holstebro. En kanon velfungerende ting, man kan gå til, hvis man har lyst til. Nå, men det kan vi være med i. Og der var vi lige pludselig en formand for VU, og en formand for KU, og en formand for RU, og alle de her udtryk her, det var stadigvæk sådan lidt. Så det er selvfølgelig radikal ungdom, venstre ungdom, konservativ ungdom, og SFU hedder det. Socialistisk Folkepartis ungdom. Enhedslisten og Dansk Folkeparti har desværre ikke ungdomspartier. Men de må gerne med. Men vi fik så stablet det her op og begyndte med at afholde de her møder. Og jeg kan huske, jeg tror det var nummer 3 møde vi holdt. Det var ude ved Bendix, hvis der er nogen, der kender det, ude ved siden af Bilka. Og lidt længere ude, der havde Venstre nogle lokaler, som vi sådan havde fået lov til at låne. Det lignede noget skurværkagtigt hus, men det var fint nok. Vi prøvede at holde det, og vi havde købt en kasse øl og en kasse sodavand. Og så havde vi sgu egentlig bare kørt den her målkampagne for at se, om vi kunne brande det her til at få nogle folk ud. Vi var rimelig nervøse, fordi vi var sgu bange for, at vi havde fået 5 kandidater fra de respektive partier ud til måske 10 mennesker, og det er jo ikke lige fra en nemme på. Da vi havde rundt cirka 7:15, der havde vi ikke flere øl og sodavand. Der mødte 70 unge mennesker op til sådan en debataften helt ude bag ved Bilka. Og vi var i chok. Fuldstændig. Fordi hvem fanden har regnet med, at det kan tiltrække 70 mennesker? Det fortæller lidt om, hvordan ungdommen i Holstebro, hvordan den vokser lige nu, og hvordan der er i videre engageret. Det gjorde vi. Så havde det lige pludselig en grobund til, hvordan man kunne få de her forskellige ungdomspartier op at stå. I dag der er tværpolitisk ungdom en meget god organisation, som 14 dage, hver 14. dag som sagt, tiltrækker en af nye og unge, velfungerende, sjove mennesker at snakke med. Og det er sgu lidt sjovt det her, hvis man bare interesserer sig lidt. Det skal siges, man behøver ikke være medlem eller noget, for at komme med i det her tværpolitisk. Men det er fandme lidt sjovt at se en eller anden unge pige, som åbenbart har fundet ud af, at Kommunistpartiet, et gammelt totalt rødt parti, at det er sgu hendes holdning. Samtidig med, at hun sidder og diskuterer med en fra konservativ ungdom. Og de her 2, de kan simpelthen sidde og hisse hinanden fuldstændig op. De kan sidde og blive fuldstændig sure på hinanden. Og derefter så går den ene hen og køber en øl, og så er det sådan, nå jamen okay, så snapper vi sgu bare lidt af. Vi er her i tværpolitisk, og der må alle have sin holdning. Det er det, der er fedt ved det. Men det får jo så også DSU til at vokse. Og med årene, der har tværpolitisk hjulpet mig og hjulpet min organisation til at blive noget større. Min målsætning, det var som sagt, at vi skulle være 10 aktive og så cirka 30 kandidater. Det er blevet fordoblet, så det er jo bare kanon. Vi er i dag cirka 20 aktive, der mødes til hver møde, hvor det er, vi har opvækstholder ude og fortæller diverse situationer, der er i politik.
Og derudover så var mit mål så efterfølgende, det var faktisk efter det her møde, der tænkte jeg, okay, det her mål, det skulle for liv. Jeg skal gøre noget. Og så ville jeg have, at så skulle vi sgu også være seriøse, fordi det er lidt svært som ungdomsparti nogle gange at tage helt seriøst, hvis der er, man vil snakke med Socialdemokratiet eller Venstre, Konservative eller den slags skyld. Derfor var mit mål, at vi skulle have nogen i byrådet, og det skulle vi kæmpe for, sådan så at DSU, vi holdt på, havde taler om. I dag der er jeg så som sagt selv opstillet for DSU, plus at vi har en anden kandidat også. Så man kan sige, at målsætningen den er i hvert fald nået. Det kræver selvfølgelig lige nogle stemmer, men må ikke det også komme, det håber jeg i hvert fald. Det var sådan i min indgangsvinkel til, hvordan jeg er kommet ind i politik. Hvordan man skal sætte sig ind i, hvad det er for nogle holdninger man har, hvad det er for en velfærd man vil have, og hvad det er for en skolegang man vil have. Synes man det er i orden, at der sidder f.eks. 28 personer inde i klasselokalet, eller 30 for den sags skyld? Eller skal der være et minimum sat for? Der var et spørgsmål der. Det er 31. Hvad? Det er 31, ja. 31 i hver lokale, jeg tror at hvad gør det så? Det gør ligesom vi har lige nu, lidt for meget støj. Det gør, at læreren, han har nok rimelig svært ved at komme i kontakt med den enkelte elev. Hvilket udmåler sig i, at den enkelte elev får dårlig undervisning. Hvilket udmåler sig i, at hans eller hendes fejl og mangler ikke bliver opdaget i længden. Det er det, I skal tænke på. Det er det, der sker. Det er jeres egen skolegang. Det er det, I får jeres SU for. Men som I måske ikke får brug for, fordi I kommer ud med et snit på 6,5. Eller jeg ved så på den gamle skala 2 eller sådan noget. Er det nu? Det er sådan noget, der er vigtigt at tage stilling til i sin hverdag.